efterhånden. Tusind mange gange tak, fordi I har været vejen herude til Thorning Friluftsspil og se Ronja Røverdatter, som var jo vores sidste forestilling for den her gang her. Næste år, der bliver der spillet Aske Pop, så jeg håber, I vil tage lige så godt imod den, som I har taget godt imod det her. Jeg vil gerne sige til jer, at I må meget gerne gå ind og anmelde os på vores Facebook-side. Endnu en gang, tusind mange gange tak, fordi I tog vejen her forbi, og til alle dem, der har været med til at stille det her op her. Tak for i dag.